Hvis du har brug for at trække 2,5 ton, eller hvis du ofte har brug for at transportere 6 eller 7 mennesker i din bil, eller hvis du bare har brug for helt ekstremt meget plads, så har Kia nu svaret til dig med den her EV9. Kia EV9, som man kan se, er designet på Kias amerikanske designkontor, og det ligner da også en amerikanerbil. Det minder faktisk ret meget om Kia Telluride, en stor, også 6-7 personers bil, jeg kørte i USA for et par år siden. Men den her har fået en opdatering på designet, så den har Kias nye Digital Tiger Face, som de har hele deres elbilserie med. Og så har den det her meget kantede Cybertruck-agtige cyberpunk design, som jo minder lidt om Cybertrucken sådan i bilverdenen, men sådan med de her frække kanter og former. Her måske også kan minde lidt om Dog 1 eller Doggen i Aarhus, afhængig af hvilken religion man sværger til. Som den står her, så er det GT-line, så det vil sige, at den har nogle andre designdetaljer, og så er den rigtig hurtig, og den har træk på både forhjul og baghjul. Og det er kun den udgave, som må trække 2,5 ton på krogen. Når den er firehjulstrukken, så har den en frunk, der har 80 liter, mener jeg det er. Det bliver lidt større, hvis man kan nøjes med den baghjulstrukne udgave. Men så må man ikke trække de 2,5 ton på krogen. Men sådan her ser det ud. Der er lige præcis plads til ladekabler og måske en lille rygsæk eller et par liter mælk. Men i hvert fald ladekablerne, så er det krydset af. Fronten, der har vi de her meget specielle opretstående lygter her. Og så selvfølgelig det her positionslys, som ser rigtig fint ud. Det gør også, at lyset bliver kastet meget i den her retning lige frem og ikke så meget ud til siderne. Der kommer en lygtetest senere i videoen i mørke. Ellers så er der det her blanke panel, og hvis man køber den i USA, og den er primært tiltænkt det amerikanske marked, så vil der være sådan nogle indbyggede lyspaneler i den her facade, men det var for dårligt for trafiksikkerheden, hvis man kom til at køre gående passagerer ned, så det måtte man ikke i EU. Hernede er der de her luftdyser, som åbner og lukker for at køle eller ikke køle. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor den står sådan og cykler frem og tilbage. Den laver en lille dans. Men så fik vi i hvert fald illustreret det. Det er jo en kæmpe koloenorm bil. Den er over 5 meter lang. Og den har jo selvfølgelig også kæmpe koloenorme dæk. 21 tommers dæk. Og det ligner jo stadigvæk sådan lidt nogle små hjul. Men sådan ser 21 tommers fælge altså ud på EV9. En kæmpe stor bil. Designmæssigt så har vi de her sorte plastikrammer, som der er på flere biler. Også mange biler, som får sin almindelige udgave og en lidt mere off-roady udgave, så får den lidt plastik på. Jeg synes faktisk, det ser rigtig fedt ud her. Og det er sådan en del af selve chassiset, selvom det måske giver sig lidt. Dørhåndtagene de folder ind og ud, når bilen åbner og lukker, for lidt ekstra aerodynamik. Og så går døren hele vejen ned her, så alt det her mudder og snask, det kommer ikke ind på indersiden, så at man ikke får beskidte bukser, når man stiger ind og ud af bilen. Store døre, og især bagdøren her, er kæmpe stor. Og det gør det jo meget nemt at komme ind og ud af den. Også ved hjælp af det her lille håndtag. Så rigtig nemt også at få monteret barnestole. Og der er Isofix på alle sæder i den her bil, så man kan have rigtig mange børnesæder med. Ladedækslet er her. Åbner og lukker elektrisk. Det er meget fint. Og de her lygter, som jo er taget direkte fra en Volvo XC90. Her er der et kamera. Jeg kan lige puste det lidt af. Der. Og så er der gemt en bagrudevisker heroppe under til at viske den her store rude ren. Den her spoiler giver sådan lige lidt indtryk af lidt ekstra sportiness, eller sådan high fin antenne og et roof rack. Her fra H.C. Andersens Boulevard er det jo et ret oplagt sted at begynde at tale om, hvordan den her kæmpe store amerikanerbil kører i København og i Danmark. Bykørsel, lad os starte med det. Den er jo enorm, den her bil. Men det eneste tidspunkt, jeg egentlig synes, det er et problem, det er i små parkeringspladser. Og fordi bilen er så stor, så parkeringspladser, som normalt ikke er små, de bliver lige pludselig små. Men især sådan noget P-hus, som jeg har gjort en del den her uges tid. Jeg har haft den med betonsøjler alle mulige mærkelige steder og rundt om hjørner og folk, der parkerer åndssvagt. Der er det træls. Så har den selvfølgelig funktionen med, at man kan stå uden for bilen og trykke på nøglen, og så bakke bilen ind og ud. Men den bliver jo ikke mindre af den grund. Det gør bare, at du ikke skal banke døren op i
naboen eller væggen for at komme ind og ud. Så det er altså det eneste sted, man egentlig mærker, at den er stor. Så når man kører rundt herinde i byen, også på mindre gader end H.C. Andersens Boulevard, så tænker man ikke over, at den er så kæmpe stor. Altså det er mere noget, man lægger mærke til udefra. Det er dels fordi, den har et vildt godt udsyn. Nok det bedste udsyn, jeg har haft i flere år. Fortil, ud ved siderne, søjlerne, A-søjlerne, de blokerer ikke rigtig noget. Kæmpe store sideruder. Det er klart, at den har jo sideruder så store som ruderne i et hus. Og bagtil, C-stolpe og hjørnet, det blokerer meget, meget lidt. Og bagruden ikke mindst er gigantisk, så jeg kan faktisk se alt, hvad der er bag mig ved at kigge i bagspejlet. Hvis det ikke var nok, så kan jeg flippe den, og så bliver det digitalt. Bagsiden bliver selvfølgelig mudret til med sjap og sjask og sne og snot. Så den har sådan en lille film af trafikfilm over sig. Så jeg bruger nu egentlig bare det manuelle gammeldags bagspejl her. Men hvis man har 6 passagerer eller 7 passagerer bag, så er det fedt, at man kan switche til det digitale bagspejl. Så udsynet er rigtig godt. Den er nem at navigere med. Den har ikke en alt for stor venderadius. Den er på 12 meter, tror jeg, men det kommer lige til at stå her, det præcise tal. Det er i hvert fald ikke sådan, at man tænker, hold op, hvor er den besværlig at komme om hjørner med. Tværtimod. Så er den selvfølgelig stille. Den er rigtig velisoleret, og det er en elbil. Og den er en elbil i et segment, hvor den bare er stille. Den har en meget, meget dejlig, behagelig kabine at være i. Assistenssystemer er gode. Den har en dejlig adskilt fartpilot og lane keep assist på 2 forskellige knapper, man har her på rattet. Så det vil sige, for eksempel i byen, der kan det være meget rart at have hastighedsbegrænsning, så man ikke kommer til at snige sig over de 50 eller 40, eller hvad det nu er. Men nogle gange vil man ikke have lane keep assist, fordi så holder der en lastbil der, en cyklist der og så videre. Så kan man ligesom nemt skifte frem og tilbage uden alt for meget brok. Og så har jeg kørt den på motorvej mange kilometer. Nu skal vi lige se, så vi får de sidste tal her. 700 km er det blevet til indtil nu, og jeg er ikke færdig med at køre den. Mange af dem har selvfølgelig været på motorvej, og der er den jo bare altså helt dejligt afslappet. Assistenssystemerne Kia har, de virker rigtig godt. Den har også indbygget, lane switch assist, hvor den skifter vognbanen fra dig, hvor du bare blinker, så tjekker den, om kysten er fri. Hvis den er det, så skifter den vognbane. Det virker rigtig elegant. Det går ikke for langsomt, som det kan gøre i Tesla, hvor det er en ekstra funktion, som man skal tilkøbe. Her kommer det jo bare med. Så det fungerer egentlig fint, og det er meget sjovt at bruge. Affjedringsmæssigt her i byen, hvor der jo er bump og dæksler og så videre, så er den sat virkelig godt op i forhold til, at den vejer 2,6 ton. Den har ikke adaptiv affjedring, den her bil, og det kan man slet ikke få, hvilket man jo ellers kan i for eksempel Xpeng G9. Men det er egentlig ikke, fordi jeg tror, man vil komme til at savne det, fordi den er bare sat virkelig dejligt behageligt op, så de her bump, det klarer den bare fint. Og så har den en autonivelleringsfunktion, som gør, at den holder bilen sådan nogenlunde lige, uanset hvad man udsætter den for. Typisk når man accelererer, så bliver vægten kastet bagover, og fronten letter, og når man bremser, så omvendt, så letter bagdelen. Og man kan så derfor føle, at man sidder i sådan et vikingskib, især når den er så stor her, og der sidder passagerer på 3 forskellige punkter i den. Men der er den her autonivelleringsfunktion, som gør, at uanset hvad man gør, så prøver den hele tiden at holde bilen i samme højde, så føreren sidder i nogenlunde samme niveau som allerbagerste passager. Så det gør så en del godt for komforten. Også ved accelerationer. Apropos accelerationer, det her er jo topmodellen GT-line. Man kan sige, det er jo lidt komisk at have en bil, der ligner en minibus til at hedde noget med GT overhovedet. Og der er jo ingen, der har brug for de her 384 hestekræfter. 0-100 på 5,0 sekunder. Nogle anmeldere har testet den til under 5 sekunder. Det er jo bare vildt. Og det er jo sådan en sjov gimmick, men du har virkelig ikke brug for den. Men det er jo tilfredsstillende at holde op ved siden af sådan en Audi S et eller andet, eller en BMW M et eller andet, som koster 1 million, og den er så hurtig, og så får de bare bøllebank af den her familiebus. Det er jo sjovt.
Den eneste grund til, at man skulle købe udgaven med firehjulstræk og de her mange hestekræfter, det er, at den udgave må trække 2,5 ton, altså 2.500 kilo på krogen. Og det er virkelig et fedt trick. Et af de mange fede tricks ved den her EV9. Fordi at når jeg er blevet spurgt af folk, der skal have en ny elbil, og hvad findes der, og hvad er kravene, hvad skal den kunne, dem, der skal have heste eller store campingvogne, der har det tit været sådan et fallitpunkt, fordi der har været meget, meget få elbiler, som kunne trække over 1,5 ton, over 2 ton, og hvis de har været der, så har de kostet 1 million, som Model X jo for eksempel. Men her kan det altså klares for 750.000 kroner. Så det er virkelig fedt. Der har lige været hængstekåring i Herning, så alle de hesteglade hængstefolk kan nu købe den her, og så endelig få en elbil, fordi de vil jo gerne have en elbil, men de har bare den der dumme hest, der skal slæbes rundt. Og det kan lade sig gøre nu. Hvis ikke man har brug for hesten, så køb den baghjulstrukne udgave til 600.000 og vær glad ved det. Apropos den her autonivellering, affjedring, så kunne man jo frygte, at den her bil, den ville sejle lidt som MG Marvel R jo gør. Der, hvor man har den der fornemmelse af, at undervogn og kabine ikke hænger sammen, og det er ligesom to forskellige ting, der bevæger sig uafhængigt af hinanden. Her, der føles det alligevel, som om det hele hænger sammen, og man står relativt godt fast. Man kan stå endnu mere fast, eller få fornemmelsen af at stå endnu mere fast, hvis man sætter den i sport mode her på drive mode-knappen. Så bliver styringen lidt strammere, der kommer lidt mere vægt i styringen. Og sædet med de her fleksible flankestøtter, de skubber sig ligesom ind, så man får ligesom sådan en krammer, så det føles rigtig sportsagtigt. Og det er egentlig en sjov feature, at man ikke er nødt til at have et sportssæde hele tiden, men man kan godt have et chill-sæde, og så bliver det et sportssæde. Kia EV9 kan jo have plads til enten 6 eller 7 personer. Som udgangspunkt så kommer den i en 7-personers udgave. Så vil der altså være en almindelig bagsædebænk her, i stedet for de her 2 lækre, komfortable sæder. Og så er der altid de her 2 nedfældige sæder bagpå. Hvis man vil have den i 6-personers udgaven, så koster det 25.000 kroner ekstra. Men alt i alt, så tænker jeg, at det er den version, du skal vælge, fordi det gør hele bilen mere praktisk. Fordi du får både mere ud af de 2 sæder, fordi man så kan gå ned her igennem. Og den er jo så høj, så man faktisk kan gå uden at skulle egentlig bukke sig så meget ned. Og så sidder bagsædepassagererne, de 2, man så har på anden række, lige så godt som forsædepassagererne. Så det vil sige, med de her sæder, så kan man justere alt ved dem op og ned, og der er sådan en jeg ved ikke, hvad det hedder, fodstøtte, det er det jo ikke engang, lægstøtte er det måske. Og så er der en knap, så man kan komme i sådan en relaxation mode, og man simpelthen bare ligger og bliver transporteret rundt, nærmest liggende. Så kan vi betjene vores eget klima heromme på den her skærm i loftet. Imellem så er der et lille udtræksbord, som enten kan være et bord med den her plade, og ellers så er der opbevaringsrum hernede. USB-C-stik har vi indbygget i sæderne foran os. Her kan vi styre både varme og køl i de her 2 relaxation-sæder, tror jeg de hedder. Og så er der, hvis man vil have lidt privatliv eller lidt skygge, og man kan finde ud af det, så kan man montere en skygge. Altså virkelig, virkelig behageligt, og der er så god benplads her. Man kan få lidt mere benplads, hvis man stiller bagsæderne op, så hovedstøtterne ikke går på her. Men man kan sidde med benene over kors. Jeg er 1,84 høj. Der er oceanerplads, og gulvet er fuldstændig plant, fordi EV9 er bygget på den elektriske platform EGMP, som Kia og Hyundai deler til deres elektriske biler. Hvis jeg skal om på 3. sæderække, så skal jeg rejse dem op, og det kan man gøre elektrisk for nogle knapper helt om bagved, så det vil jeg lige prøve at gøre. Ledes blev der et 3. sæderække ledigt, og her om fra bagsædet skal man lige folde sine hovedstøtter op selv, når de har været foldet ned. Og her omme på 3. sæderække, så kan man altså sagtens sidde behageligt, samtidig med at der sidder en voksen, som sidder behageligt på 2. sæderække her foran. Så det er ikke kun forbeholdt til børn. Så har vi de her knapper, hvor vi kan elektrisk betjene vores ryglæn frem og tilbage. En USB-C stik til hver. Der er højtalere, der er kopholdere, som kan bruges som armlæn, og så er der et stort vindue, hvor man egentlig føler, at det er et fint stort vindue, og ikke bare sådan en lille koøje, man har til at kigge ud på verden.
Så det her er virkelig det, der gør EV9 specielt, at der kan sidde personer, voksne mennesker, i 3 rækker, og alle sammen have en fin komfort. Fordi for eksempel EQB er jo en anden elektrisk 7-personers, men der er det lidt som at være på Titanics 3. klasse, når man sidder her på 3. række. Sådan er det absolut ikke i EV9. Altså der er det fuldt komfortabelt og anbefalelsesværdigt hele vejen igennem. Det betyder så, at bagagerummet kun er på 330 liter her om bagved, men det er lige så stort som i mange små biler. Så det er ikke et fuldstændig ubrugeligt bagagerum. Bagagerummet i Kia EV9 med alle 3 sæderækker oppe, det er faktisk pænt stort. Det er på størrelse med bagagerummet i mange af de her sådan helt almindelige små hatchback-biler, vi har i Danmark. Det ser sådan her ud. Der er lige præcis plads til en IKEA Satsumas, tror jeg den hedder. Og den kan faktisk stå op, fordi det er så praktisk. Vil det lukke? IKEA Satsumas-testen. Hvor er det smukt. Den vil lukke. Den sluger en IKEA Satsumas selv med 3 sæderækker oppe. Men hvad så, hvis man vil lægge den ned og få plads til lidt mere? Jamen altså, så lægger vi jo bare sæderækkerne ned ved at trykke her. Det sker selvfølgelig elektrisk. Hovedstøtterne, de får der ned af sig selv. Og så får vi det her dejligt flade, plæne læserum. Sådan der. Vi kan jo faktisk også lægge anden sæderække ned, og så kunne vi læse endnu mere i det her kæmpe bagagerum. På førerpladsen i Kia EV9, så er man også fuldstændig overvældet af plads og udstyr. Førerpladsen er egentlig behagelig. Man sidder selvfølgelig højt, fordi det er jo en kæmpe stor bil, og man har et rigtig godt udsyn til alle sider. Betjeningen, den kender man fra andre Kia-modeller, hvor man har fartpilot og så videre her på venstre side og lyd på højre side. Så er der så drive modes og en terræn mode, man kan gå ind i her på bunden af rattet. Kvalitetsniveauet er egentlig fint. Der er bløde materialer de fleste steder. Lidt plastik hernede i bunden af de lave luftlag. Men ellers er det egentlig sådan en overskuelig kabine, og der er knapper til de vigtigste ting. Man kan indstille temperatur og blæsehastighed her for de 2 zoner på forsædet. Og så er der sådan nogle genvejsknapper indbygget i panelet her til at betjene infotainment-systemet. Herover der er der sådan en ny variant af pianolak, hvor det er gråt, men på samme måde sådan helt glossy og fingeraftryksfremkaldende, men nok ikke i lige så høj grad, som hvis det var sort. Og så har vi betjening af front, bagagerum og ESC og ladedæksels åbningsknappen. Udover de her knapper på selve rattet, så har vi de her stalks bagved. På venstre side har vi lys, som giver meget god mening. Herover har vi viskere. Så har man gearvælgeren hernede. Den sidder sådan lidt gemt under rattet, hvor der også er en start-stop-knap. Og det er jo sådan en ting, som ikke behøver at være der. Det er bare en ekstra ting, du skal gøre, når du skal køre eller når du parkerer bilen. Her på højre side af os, der har vi 2 kopholdere, eller også bare et stort opbevaringsrum, hvor man kan folde de her kopholdere ind og ud. Kan lukke det til. Der er et fingeraftryk til at kunne have hver sin førerprofil, og her er der opladning trådløst af din telefon og et lille opbevaringsrum her. Her der har vi USB'er, som man kan skifte mellem at være bare en strømforsyning eller en USB-opkobling til bilen til multimedier eller kamerabetjening eller hvad ved jeg. Og så et helt almindeligt cigaretstik 12 volts her. Infotainment-systemet, der må jeg indrømme, at jeg egentlig bare har brugt mit eget Android Auto hele vejen igennem, fordi det er godt nok en ny opdateret version af Kias software, men jeg synes, det er lidt for rodet og uoverskueligt, og især når jeg kører. Fordi selvom man kan komme ind i det her view, hvor man har store, klare ikoner med seats for eksempel, så hvis jeg trykker på seat, så kommer jeg ind i sådan noget med anden, tredje række, ikke særlig klart, så skal jeg trykke hernede på de her burger-ikoner, og så gå ind i seat settings. Og så kommer jeg ned, og så kan jeg rulle, og så kan jeg komme ind i Ergo Motion Seat, og så kan jeg få sådan noget lidt massageagtigt lumbar support i mit sæde. Der er rigtig mange klik, og for eksempel noget, som er et problem i alle nye biler, det er de her automatisk lovpligtige bip, hvis man kører 1 km i timen over den skiltede hastighedsgrænse. Så skal man ind i settings, og ind i vehicle, og ind i driver assistance, og så skal man trykke på speed limit, og så skal man trykke på off. Og hvis man er træt af førerovervågningen, som sidder her foran rattet, så skal man også trykke på driving, safety og... Nej, det var ikke engang den. Det var driver attention warning og forward attention warning. Så der er rigtig mange klik,
Og problemet med de her klik er, at man skal lave dem hver eneste gang, man kører bilen. Fordi selvom man har en profil og gemmer sine indstillinger, så vil de her indstillinger altså blive nulstillet. Og det er bare virkelig irriterende. Fordi det skal jo helst være så nemt at køre sin bil som muligt hver dag. Og der er ikke nogen grund til, at man skal gøre den samme ting hver gang, hvis det er den samme ting, man vil gøre hver gang. Kæmpe store varevogns solskærme her. De kan jo dække nærmest hele forruden, så man ikke kan se noget som helst. Og et kæmpe spejl, så man lige kan tjekke sit vindblæste hår. Man kan forvarme sit batteri, det kan man styre manuelt her. Man kan ikke ligesom i Folkevogns ID.7 se, hvor meget man kan lade. Man kan i det mindste forvarme batteriet manuelt, og det er godt, især når man som mig vil bruge Android Auto eller Apple CarPlay, i stedet for Kias indbyggede navigationssystem. Heads-up display har jeg selvfølgelig også, og det er bare en fed ting at have. Man har det her skærmbræt, hvor man har det klassiske cockpit med hastighed og triptæller og rækkevidde på her lige foran føreren. Så her, også lidt halvt gemt bag rattet, er der en del, der altid er reserveret til klimaet. Og det er meget fint, at man ikke skal ind i menuer for det, at det altid er let tilgængeligt. Og der kan man ved en knap, som er lige præcis gemt bag rattet, men hvis man drejer hovedet, så kan man trykke på rear, og så betjene klimaet bagved, og så front, og så styre temperatur og blæseretning og hastighed osv. Vi skal et smut på et lille natterand, og det skal vi for at teste lygterne her på Kia EV9. Lygterne er jo Matrix-lygter, de er adaptive, men de er ikke de bedste på markedet. Hvis jeg nu lige slår det lange lys til her, kan I se forskellen. Så stiller den tilbage på auto, så lige nu har vi nærlys på. Og vi tager en lille køretur på den samme natterandsrute, som jeg havde ID.7'eren med, hvor at det var Folkevogns fantastiske Matrix-lygter, som virkelig bare, eller ID-light kalder de dem, som er så gode. Nu skal I se dem her. Grunden til, at jeg synes, det var interessant at køre EV9 ud på natteranden. Stadig nærlys. Der kom det lange lys. Det er altså stadig en fed animation med, at det blænder op, og det er ikke bare et bræt skifte fra nærlys til det lange lys. Altså mere høje end de brede. Og det fornemmer man egentlig også, især her, når man er ude på de åbne vidder og jyske marker, at lyset ikke kommer helt så langt ud. Det er meget direkte lige frem mod vejbanen. Kurvelys, det ved jeg faktisk ikke engang, om der er. Det er der ikke. Så det vil sige, at rabatten bliver ikke så veloplyst, som den gør i for eksempel ID.7 med Matrix-lygter ID Light. Og den modkørende. Og den blænder selv ned, og den modkørende blev ikke irriteret. Det er jo et godt tegn.